Så er vi i Ribe i dag, og i dag er det for børnene. Der står to guider nede ved Børnesøen om lidt. De skal lige gøre sig klar. Og så fisker vi et par timer nede ved Børnesøen, mig, Philip og Sara. Vi ser, om det kan blive en hyggelig dag. Så, det er så Børnesøen i Ribe det her. Og desværre der regner, det er jo helt vildt. Men det her, der tænkte lidt over, inden jeg skulle afsted, at vi kunne risikere, at det kunne regne helt vildt, så da-da! Vi sidder der i læ, i dejlige stole og kaffe og kakao. Hvad fisker du? Fisker bund, ikke? Ja. Og Sara, hun skal fiske med tremorellafløj, ikke? Vi vil se, hvem der fanger bedst her i dag. Men vi har kastet den ene her, vi har kastet den ene ud her. Godt, Philip. Er det en stor en, det der? Og vi har slet ikke noget net eller noget som helst. Hvad skal vi dog gøre? Hvad skal vi dog gøre? Nøj, for delen. For delen, nu tager den snart bare stang med det der. Jeg synes, har vi lige her. Fik i den! Fik i den! Tillykke, Philip! Bare læg stangen, Philip. Det må du godt. Sådan der, ja. Sådan skulle det også. Var det godt? Åh, det er et frygteligt vejr der, men du har bilmanden på, der var der hukser. Hvorfor gik du bare give løs lin der, tror jeg? Det gik lige under, det gjorde den. Der er du huk igen, så giver du løs lin. Gør løs lin. Et tilslag. Jamen, det gør jeg. Slap den bare igen, så. Ja. Den gider ikke, hvad det er. Du har bid i hvert fald, for så den går helt under. Ja, det. Nej, den tager bare fat, altså. Nej, så spiller den af igen. Ja, der bliver ikke noget over hovedet. Nej, men okay, når du giver tilslag, så skal man slå lidt hårdere. Tag den lille blå kast, der er der en lille krog i. Der var i hvert fald en, der huggede på din stang, det er helt sikkert. Er der fisk? Ja! Ja, der er fisk. Sådan der. Hopper den af igen? Jeg tror, den røg af igen, desværre. Ja. Ja, ja. Okay, men der var der bid. Nej, bid igen nu! Bum, biler! Eller biler. Åh, du sej! Jeg var på noget rød powerbait med en lille bilmarken på, hva'? Var det? Mm. Nå, for den flyder lidt, ja. Mm. Nå, det er godt! Yeah! Sådan. Tillykke! Har du bid igen? Hvad havde du på? Powerbait? Ja. En stor en? Kæmpe godt, da. Der er sgu god kamp i den her. Hvor skal jeg fiske i aften? Ja. Vi skal så se en kalkun i aften. En kalkun? Okay, så må fisken være desserten. Så. Sådan, tillykke med det. Så skal vi have den aflyvet rigtigt. Har du en gokker og noget? Prøv at se her, så fisker jeg. Jeg har en kniv et eller andet sted. Hej, ja. Hold da.
Det er en stor en! YouTube? Ja. Über allen Deutschland jetzt. Wie heißt der Kanal, auf dem das kommt? Ich zeig dir das mal. Super voll. Na, das... Så mener I, var klar til den store sø. Mein Gott. Sådan går. Og en kæmpe. En kæmpe. Hvordan var det så? Det var fedt. Ja, det var federe endnu, ikke også? Ja, det er godt. Det var en flot fisk. Det er så lang fisk. Så lang fisk. Det er flot. Ja, tillykke med den. Jeg kan fange så lang fisk. Du vil også fange en lang fisk. En kæmpe hej, ikke også?